det var jo life-changing. Altså. Han var så han var så anderledes, og han gik ikke med på noget af det, jeg prøvede. Altså, han gik overhovedet ikke med på den der perfektionisme. Han var sådan, slap dog af, vi kan jo hygge os. Altså, vi kan spise en kage og spille guitar. Hvorfor? Altså, slap dog af. Og det var så forvirrende, og jeg var i kæmpe konflikt indeni. Og jeg kan huske, jeg var også oppe på produktionen og, sådan, og græd, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og var frustreret over. Meget frustreret, indtil jeg så gik kontra på det, og var sådan, okay, hvis jeg kan gå mod ham, så må jeg gå med ham. Og så slap jeg og sagde, okay, vi gør det på din måde. Og det, der var så interessant at opleve der, det var det, jeg lærte af, at det godt kan betale sig, og faktisk prioritere og nyde. Han lærte så til gengæld, fordi jeg pressede ham jo så ikke, så han bare sådan, men vi skal jo også træne lidt, så jeg sådan, det bestemmer du. Han lærte også, at det faktisk ikke var farligt at øve sig. Så det møde med ham åbnede en verden, som jeg aldrig havde været i. Jeg havde aldrig prøvet. Jo, måske der var helt barn, ikke? Og måtte have det godt. Og det godt kunne være kærligt og dejligt. Jeg anede det ikke.